Men vi har reklamer her for røde sport, prøv at gå i. Finde af den. Ja. Men det kan vi lige have for ja, det er rigtigt. Og vi er ved at lave busser her, det er derfor alle husene er flyttet ind. Hvordan de skal have det? Hvordan de skal have det? Hvordan de skal have det? Hvordan de skal have det?